kontrollere hans ben, så ville jeg måske gøre sådan noget som det her. Og så have god kontrol med ham via stoffets kvalitet. Hvis vi snakker submission wrestling, så er det som regel sådan nogle shorts på, hvor der står ind i røven på, eller et eller andet. Nogle tights. Bare skæve uniform. Tights. Okay, der er selvfølgelig ikke noget, jeg kan tage fat i der. Altså, så bliver jeg nødt til at omficere mine teknikker. Og måske op mod 50% af de teknikker, man har i Brazilian Jiu-Jitsu, kan man ikke bruge, hvis man ikke har tøjet til at tage fat i. Men de resterende, de minder om det i uhyggelig grad selvfølgelig. Små modifikationer. Og det er en undersøgelse, der sagde, at ud af, jeg tror det var 400 kampe, 400-500 kampe, der var de 267 af dem, de var blevet vundet på slag eller som følge af slag. Det vil sige, at man måske har lagt op til den afgørende et eller andet ved at pounde. Det kalder man ground and pound. At være nede og slå. Det der er grundlæggende, det er, at man må aldrig slå, hvis man ikke er i kontrol. Så mister I jeres position. Så altså, at være her, så hvis Ejner må slå op, så begynder jeg at slå her. Hvis han er en dygtig grappler, og det er mange af de der i hvert fald, så er han væk nu. Så er han ude, så er han om på ryggen af mig eller et eller andet. Han har helt frit rådrum til at fjerne hofterne. Hvorfor er jeg interesseret i at slå hernedefra? Fordi at så længe jeg ligger hernede, så er jeg sgu ikke særlig mobil. Han har måske kammersjukker, der kommer spændende rundt og sparker mig i hovedet og sådan noget. Så ligger jeg ikke helt op til, at jeg er snørret inde. Okay, jeg tager den med hovedet. Jeg ligger den fod skærk. Så jeg vil egentlig helst i situationer, hvor jeg kan komme til at løbe fra det. Ikke? Okay, er der nogen af jer, der kommer i nærheden?